Hej alle sammen og velkommen til Hyggehjørnet. I dag er det mandag, og vi er på vej ud for at træne, og det er en af de dage, hvor jeg virkelig lige skal sparke mig selv bagi for at komme ud af døren. Men jeg gør det, fordi jeg ved, det er godt for mig, og så skal vi lige handle bagefter. Jeg har lige set nogle super gode spot-tilbud, som jeg håber, vi kan benytte os lidt af, så se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Jeg tror at bare, vi piller stikket ud her. Så er der no more Christmas light. Det er bare fordi, nogle gange har vi faktisk taget julelysene ned lidt for tidligt. Hvor jeg synes i februar kan det også godt være meget mørkt, så er det meget hyggeligt med lidt lys, men det ser jeg ikke nogen grund til nu. Vi har foråret lige om hjørnet. Thomas er lige på toilettet, så kommer han lige om lidt. Og nu skal I bare se noget cute, når vi går, så sidder der en person, eller et dyr inde i vinduet og kigger ud. Det er så sødt, altså. Prøv at se her. Denne her lille cutie pie. Hej Milla. Farvel Milla, vi tager lige ned og træner. Det var vist godt, jeg fik lukket min jakke, Thomas. Ja, det er ikke helt varmt. Altså, jeg kan godt mærke, det bliver lyset i vejret, ikke? Og vi ved jo også godt, foråret er om hjørnet, men jeg synes i dag er det lige lidt sådan gråt og koldt, ikke? Ja, det blæser ikke så meget. Nej, det er dejligt. Ja. Hvordan har du det med, at vi skal ned og træne? Jamen, det er da fint. Jeg tror, jeg skal gå lidt og lave lidt styrketræning. Ja. Og hvad hedder det? Vi var jo også dernede i går. Det var søndag. Ja. Og så holder vi fri morgen. Vi prøver sådan at gøre det der 3 gange om ugen. Det tror jeg er noget, vi kan leve op til i hvert fald. Tror jeg også. Og så skal vi lige handle lidt bagefter, fordi der er super spotvarer der. Ja. Og der er i hvert fald iskaffe til 5 kroner. Ja. Som jeg kunne se. Okay. Så må du da have noget med dem. Og de plejer at koste 10, og det er vores børn totalt vild med. Ja. Og så kan jeg jo godt lide de der karamel. Ja, budding. Budding. Altså proteinbudding. Ja. Der er ikke noget sukker i, men de er sindssygt gode og smager nærmest som slik. Og det er altså, og der er protein i, så det er bedre end at spise slik. Det billeder jeg mig i hvert fald lidt. Ja, det tror jeg bestemt. Så, men i dag skal jeg altså ikke have noget i ørerne, Thomas. Nej, det gør jeg heller ikke i dag. Det er kun, hvis jeg løber. Ja. Fordi der er også musik dernede, og sidste gang havde jeg lånt Thomas øredutter, hvor der ikke er nogen ledning i. Og på et tidspunkt kom jeg til at skrue op for noget, i hvert fald. Jeg ved ikke, hvordan det skete, men jeg fik bare et brag ind i ørerne, fordi jeg havde de her i. Jeg tror, jeg skulle se noget på Instagram, jeg kan ikke huske, hvordan det var. Og så skynder jeg mig at flå dem ud, fordi det er så voldsomt musik. Og så kan jeg ikke rigtig finde ud af at sætte dem ind igen. Det er jo noget med højre og venstre med hans øredutter der. Og så var vi at tabe dem på løbebåndet, og man jeg har altså, bestilt nogle nye med ledning. Du er så sød. Jeg er bedst i dem med ledning. Det giver mig sådan en tryghed, og der er sgu aldrig problemer med, hvilket øre, der hører til højre og venstre øre. Det er mere de der små, du har uden ledning, at de er formet til, som du siger, højre eller venstre. Det ikke fordi jeg ikke kan kende forskel på højre og venstre øre. Det er mere sådan, jeg ved bare ikke, hvilken form, der skal passe. Nej. Det synes jeg faktisk er svært, selv når man lige står og travlt på et løbebånd. Og når man så kommer til at gøre det forkert, så risikerer man altså, at de falder ud, mens man er på løbebåndet. Så det er ikke så godt. Så jeg i dag gider bare kun gå og løbe og lytte til det musik, der nu er. Og der er næsten helt tomt i dag, Thomas. Har du lagt mærke til, hvor lidt der er i dag? Vi er næsten helt alene her i træningscenteret. Det har vi altså ikke prøvet før. At der er så få her, vel? Det er første gang. Så mandag formiddag, der er altså ikke mange i det her træningscenter, så vi kun oplever, at nogle gange har det været svært bare det at få et løbebånd. Så ja, så nu skal vi i gang, og så skal vi hente Malle bagefter, ikke også? Og vi kan lige over her. Indstiller du den til et specielt program eller noget? Nej. Nej. Jeg starter bare. Du starter bare? Nej, jeg er på 5. Du kan gå på 5, ja. Jeg skal bare gå i dag. Ja, du skal bare gå. Ja. Så er vi ved at trappe ud her efter en halv times tid på løbebåndet. Jeg har gået på 5,2, og så har jeg løbet 2 gange.
Thomas er faktisk ikke løbet. Det er sådan set kun fordi, jeg vil overhale ham, at han er begyndt at spurte her til sidst. Det er også fint, så kan vi konkurrere lidt. Det er meget sjovt. Her skal I se. 5,2 km forbrændt 140 kalorier. Og Thomas, han er snart på 3 derovre. Så begynder vi godt at kunne... Nu er han på 3. Så kan vi begynde at trappe lidt ud. Og man skal jo huske at spritte af bagefter. Det går jo rigtig godt. Man skulle tro, du har været klinikassistent her, Rasmussen. Ja. Og ikke læge. Det går godt med at spritte af, og jeg driller ham bare. Husk endelig at drikke noget vand, når jeg træner. Så skal vi over og træne muskler nu, og så skal vi hente Malle. Vi skal over og træne muskler nu og hente Malle. Vil du have en tår? Ja. Ja. Og så bliver der løftet nogle vægte. Så skal der være nogle muller. Selvfølgelig. Fordi det er bedstemor arm væk. Ja, der er masser af forskellige vægte herovre. De forskellige vægtklasse. Ja. Så går du skin. Så er det mavemullerne, der bliver trænet her. Du kan godt mærke det fra i går, ikke? Du er sikker på, at du har taget vægten af. Ja, der er ikke noget vægt på, skin. Jeg kunne altså også godt mærke det. Det var hårdt. Min mavemuskler. Ja. Jeg vil lige sige, der er 5 kilo på. Der er 5 kilo på hver arm, ja. Så kan du mærke det fra i går? Vi trænede også med den her maskine i går. Den er nemmere end den anden. Altså den anden havde virkelig svært. Ja, den var hård for mavemusklerne, den anden der. Jeg kan altså godt mærke det fra i går. Nej, jeg kan altså også godt mærke det. Så blev vi færdige, og nu skal vi lige handle i Little, og Malle er ringe i mellemtiden, og vil gerne hentes. Så Malle går lige selv op i Little, og så kommer hun ind til os. Det gode er, Thomas, at mine bukser er ved at blive for løse. Det var dejligt. Jeg skal godt høre op i bukserne hele tiden, så selvom der ikke er nogen forandring på vægten, så er der altså sket noget. Perfekt. Nå, lad os tage noget Cola Zero. Hvor mange skal vi tage? 2? Ja, det må vi ikke løbe tør for det her. Det elsker vi. Jeg ved jo, pigerne de elsker iced tea, og denne her, den er ret billig. Er det 5 kroner? 5 kroner, ja. For sådan en stor en. De kunne ikke lide den, vi købte sidst. Og det var jo sådan en lille en, der var meget dyre faktisk, ikke? Ja. Nu prøver vi den til 5 kroner. Her kan du se, Thomas, iskaffen er altså på tilbud til 5 kroner. Så der tænker jeg lige, du tager sådan en kasse hver farve. En kasse hver farve, ja. Ja. Fordi det er så billigt. Ja. Og så den der... Ja, en anden farve, eller bland dem lidt. Der er jo 3 forskellige farver, kan jeg se. Er der virkelig? Hvis jeg tager 2 væk af de røde, ikke? Så kan jeg prøve at tage 2 mørke væk, og så kan vi jo høre pigerne, hvad kan I egentlig bedst lide? For der er jo faktisk 3 forskellige farver i de her iskaffe. Og cappuccino, espresso, macchiato og latte macchiato. Ja. Og så må jeg altså hen og have min karamel proteinbudding her, fordi det er noget, jeg elsker. Så er det altså denne her. At kunne leve af denne her, den smager simpelthen som slik. Du skal vel have dem her, ikke? Jo, dem her, ja. Ja. Og så skal vi have nogle blåbær. Det er altså løbet tør for igen. Ja. Jeg skal bare lige se, hvad for en af dem skal vi tage. Skal det være denne her? Ja, den ser meget god, ikke? Jo. Så er vores piger blevet totalt vilde med de her snacks-gulerødder. Altså hver gang jeg køber dem, så ryger det. Så dem spiser vi jo både til aften og muligt. Jeg elsker de der. Og jeg er så glad for, når jeg kan få gulerødder i dem. Hold da op, Thomas. Prøv lige at se en ordentlig en her. Ja, det er da en ordentlig aubergine. Den skulle man næsten drille Malle med. Ja, der er noget med, de synes, den er sjov. Jeg ved ikke hvorfor, men de har et eller andet med de der frugter der. Ja. Eller grønt. Åh, nu er det snart påske. Ej, hvor er det bare cute med sådan en her, hva'? Jeg elsker faktisk, når det er højtider, og så går og kigge på... Nu er det så påske lige om lidt. Synes jeg faktisk er super hyggeligt at gå og kigge påskeæg og nogle påskeharer der. De
der, de der også super cute. Og de der så også bare søde. Påskeæg med nougat. Nu skal vi jo ikke have det, men det er meget sjovt lige at se, ikke? Men jeg tænker, alle af fire vil sikkert synes, det her er super lækkert, Thomas. Ja. Med hvid chokolade, sådan en skal de altså have hver. Ja. Eller er det Oreo? Ja. Det er jeg lidt i tvivl om. Cookie flavor. Eller jeg bare skal tage to af dem med hvid chokolade, det tror jeg gør. Ja. Brownie cake, det er Sofias yndlings. Den kan vi tage. Og så til her. Der står soft ice i bager. Det må da også være sindssygt lækkert for dem. Så kom Malle også, Malle. Du kom lige, som vi blev færdige i Little med at shoppe. Og må jeg lige se dit hår? Ja. Wow, hvor er det flot. Du har fået klippet spidser, og du har fået farvet det. Er det askeblondt? Ja. Ej, ved du hvad? Det var, fordi det var blevet lidt orange. Ej, det synes jeg er flot. Ja, og så farvede vi det igen, og så klippede vi også med spidser. Altså, blev det orange første gang, Nadia farvede det? Nej, det var sidst, vi farvede det. Åh, ja, for det er din storsøster Nadia, der laver det på dig. Ja. Det er sindssygt flot, Malle. Hej. Nå, men tak fordi I så med på den her video. Husk at abonnere og give videoen et like, så ses vi snart igen. Hej hej!